Assos spirehaube sokkommer. Det her, det er faktisk til at tage ovenpå sin strømper ind i skoen. Lige ud til tåspidserne. Der er nogle af os, vi er nogle gange i tvivl. Hvis det bare er 2 grader i forskel, hvad for noget tøj skal vi have på? Skal vi have vinterstøvler? Skal vi have sommersko? Det her, det gør lige den lille forskel. Det er også rigtig godt til dem, der er lidt magelige, som altid har koldt her. Så køb dem her, fordi så kommer du over det problem. De er virkelig lækre, og det er ikke sådan, at de smider 3 kilo ekstra på dit... Jeg tror, vi er sådan små gram, de vejer dem her. Rigtig, rigtig smart, rigtig behagelige, de åndbare. Og det, de gør, det varmer din tær, hvis det er der, du fryser. Læg dem i kog, de er hurtigt frem, eller kom til Dannebergs Røde Kro. Så træk den kortet, så er det din.